Det skal være med hurtigt. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du lander på Den Danske Brumbas, min kanal. Velkommen til Den Danske Brumbas, min kanal. Velkommen til. Yes, klokken er 17:45, og vi skal have noget morgenmad. Min datter, hun skal til at skynde sig. Vi er lidt bagefter, fordi jeg skulle lige fortælle en masse gamle historier om dengang, det jeg ikke slåsede. Så yes, lige præcis. Sådan kan det gå, når man ikke passer på. Jeg skal egentlig bare have noget at spise, have noget at drikke, børste tænder. Hunden er luftet, der er ingen is på, så der er ro på. Det ved jeg ikke, om jeg behøver at sige hver morgen. Vi er på vej ind i december måned, så man forventer måske lidt, der er is. Jeg ved det ikke. Men uanset hvad, så har I selv fundet ud af det, når I kommer dertil. Nå, jeg er den, der er smutte. Sådan, lorten er færdig. Hunden i dag. Kort tid stille. Prøv lige at vende om. Sådan der. Yes, tak. Hun har taget sin jakke på. Hurra. Endelig langmelding. Det har vi arbejdet på i en måned nu. Hunden havde et dilemma med Emma, som hunden ikke var klar over. Så hun sad faktisk og skamte sig på et tidspunkt, fordi hun fik skæld ud af barnet, fordi barnet hævede sin stemme og sådan noget. Hun kiggede bare sådan. Ja, hun kiggede totalt ynkeligt på barnet. Men det er jo så det der med, at to forskellige øjne ser forskelligt på tingene, ikke også? Min datter, hun så aggressiv lille lortehund, og min datter, det var det, min datter så, og min hund, den sad bare. Hvad fanden sådan noget med hun? Hvad sker der? Hvad har hun gang i? Jeg fatter ikke en ting. Det var det, hunden udviste signaler. Nu er hunden rundt i bur. Vi får lige en jakke på, og så, ja, selvfølgelig gør den det. Og det gør du ikke. Hurra for det. Men det burde du. Fordi det der, det er en lortebuff, og det der, det er en lortebarn. Så det burde også ryge i bur. Og den kunne være mega træls inden hele dagen lang. Og jeg skal have den her med i dag. Fordi jeg har planer om, det ved jeg ikke, om I kunne se, men det er også lige meget. Pointen er, jeg skal bruge den til noget. Åh, vi glemte musikken for Sivan der. Stakkels lille buff. Jeg glemte altså også. Glemte du dit kort? Det skal du ikke bare lade gøre, barn. Det er fordi, jeg tror ikke, jeg har prøvet dine bukser. Så har man spurgt sig selv to gange, hvad laver det i hendes bukser? Der skal det bare ikke være, det skal være i hendes jakke. Faktisk skal det være i min bil omkring spejlet, så jeg ved, hvor det er. Kom så, barn. Goddag, Kirsten. Hej, hej. Og mit barn har taget sin jakke på. Jeg er så stolt af hende. Så i dag så render hun ikke rundt og slæber ned ad trappen, op og ned ad trappen. Underlig, broren. Jeg skal lige over i bussen med den her, fordi den skal jeg ikke have ind i privatvognen. Det er der ingen grund til. Og jeg skal lære. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har bemærket det, men selvom jeg går og siger konstant, min vlogs skal ikke blive for lange. Jeg skal have dem kortet ned og alt muligt. Så alligevel så lykkes det mig kujøme at gøre dem længere for hver gang. Det er lige godt, Krog. Så låser vi lige bussen igen, og så åbner vi privatvognen. Sådan der. Tur ned til Hobro. Afleverer barn, men vi skal lige have tjekket op på kortet, fordi hun er stadigvæk nervøs, for der ikke er noget på i dag. Yes. Det er sådan en turprinsesse, jeg har jo. Ja, lige præcis. Turprinsesse. Og se her. Det her er bare mega smart. Nej. Nå, det kunne den anden dag. Ja, det kan den lige der. Haha, det var smart, mand. Du. Jeg kom først. Sikkerheden selvfølgelig. Safety first, og du er bagefter. Brug, vi kører nu. Ah, nu falder du ud af vinduet. Ah! Hvad sker der? Nej, jeg er safety nu. Nå, så gider vi ikke kysse dig. Jamen, så ser politiet bare vores videos helt bare. Hvordan helvede I kører, I to? Se, jeg har forfærdeligt sprog. Jeg er rigtig havnearbejder i dag. Ho, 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 ho. Du skal med? Nå, men du sagde bare, du var skrædder, jo. Nej, kom. Nu kan du lige lukke døren der. På Bro station. Og kæft, hvor er vi heldige. Vi er bare så heldige i det her firma her. Min datter skal på Black Friday i dag. Jeg forstår ikke konceptet. De forsøger at gøre noget her i Danmark, hvor de bestiller nye varer hjem. Jeg hørte lige en dame i radioen også. Det var faktisk lige præcis sådan, jeg har det omkring det. Bestille nye varer hjem for at sælge dem billigt. Det er ikke det, Black Friday går ud på. Black Friday i Amerika går ud på, at du skal sælge ud af det lager, du har, til meget billige penge. Du kan gå ind og få et tv til 7 eller til 1 dollar, ikke? Eller 10 dollar. Det er altså billigt. Det er fandme fund til de penge. Og film så den her mand. Hvad sagde jeg? Jeg sagde nemlig bare, at jeg havde ret. Kan man gå ned og stå med? Hvor var det, det kom? Kan han en god dag? Kan han en god dag? Tak, farvel. Elsker dig. Ses. Vi ses.
God dag. Nå, så er det hjem til bussen, og så er i gang. Og så skal vi sus ud og hente nogle skolebørn. Nå, det kan jeg godt sige dig. Du beslår, at vi ikke går nogen ned. Men det var det, jeg sagde. Jeg var mega klog. Jeg fik lagt den anden ind ovenpå. Og det var faktisk lige mega smart gjort. Den ene billet tog den anden over. Og det er bare smart. Nu skal jeg se, om jeg kan finde bilen nøglen. Altså. Det kan jeg så meget, ikke? Jo, det var der. Godt. Vi var to personer. Det var eddermame godt nok. Det var ud over min grænse. For hun kiggede, og hun ville ikke indrømme det. Hun ville ikke indrømme, hun kiggede, fordi jeg er for lækker, lækker. Nej, tilbage til Black Friday. Jeg synes ikke, det giver mening her i DK. Vi har for høje skatter på alting, så derfor kan det ikke lade sig gøre at lave Black Friday. Godmorgen, Peter. Nej, det var ikke Peter. Undskyld. Kom til at navndøbe forkert. De skal ikke alle sammen ned, Peter. Hvilket de jo lade stadig godt kunne. Det var være sjovt. Det kunne faktisk være sjovt. Hvad skete der der? Jeg har ikke slået op på den. Skærmen er tændt igen. Hvad nu det for noget? Det forstår jeg ikke. Vi går nok alle sammen. Der kommer Peter. Peter, han kommer lige der. Haha, det er Peter. Så er du uden porten nu. Nu skal vi stadig nemlig se, om vi kan få hilsbunk i dag. Det var Peter. Han havde fortalt med at køre bus. Han kunne ikke noget hils. Han skulle have rettet op igen, ellers så kører han ind i mig. Og det duer selvfølgelig lidt længe. Det kan vi da godt give ham ret i. Hvorfor har jeg ikke sådan en, ligesom jeg har i Mercedesen? Men så kan vi det her i stedet for. En hånd, et knæ på rattet. Og så en pote i vindueskærmen. Og så 45 første gear. Jeg kan simpelthen ikke have mennesker. Hvorfor skal vi ligge ude på striben, når vi passerer hinanden? Det irriterer mig simpelthen grusomt, at jeg føler konstant, at jeg er ved at få knaldt sidespejlet af, hvis jeg ikke kører oven på dækslerne. Over i den anden side, det vil sige, så alle de der rester, der ligger til at tage kloakvand. Det irriterer mig simpelthen, folk de skal fylde sig meget, og de har saftsus med ikke en lastbil at køre rundt i. Jeg har godt nok, der er havnearbejder i dag, jeg beklager meget. Så I får bare det grimste sprog, jeg overhovedet kunne forestille jer. Der var også en bil, der var ved at klippe mig, fordi jeg forsøgte at passere her samtidig, fordi der holder en anden bil. Men du har en hel vejbane inde i midt. Nu har jeg så en knaller, der ligger på vejbanen i stedet for ind på cykelstien. Okay, står der knaller forbudt? Ja, ja det gør der. Okay, Brian. Ti stille og pas din kørsel. Kør knaller den af. Boom, nu kommer jeg, lille knaller. Nu kommer jeg, satan af mig. Smager dig. Ah, det var måske også crazy nok at køre så stærkt her ind i en 40-zone. Så lige fra den igen, og så er vi dem, der ruller hjemme og over i bussen. Vi tager lige den der Black Friday på et andet tidspunkt. Den skal jeg have luftet og drøftet med jer, fordi jeg synes ikke, det er okay. Jeg synes, dansk system er for smagløst i forhold til det. Yeah. Så er vi gået hjemme igen en gang ved bussen. Og det var ved bussen. Vi vil bare sige godmorgen. Og vær sikker på, at jeg har sagt det på en pæn måde. Pæn og ordentlig og høflig måde. Og til dig, Dan, mutters alene, ikke også? God dag, Dan. Håber, du har haft en god dag, Dan. Indtil vi er, Dan, fordi du har en... Du har jo allerede weekend, Dan. Nå. Så er det jo nok lige mig. Det er det her monstrum af et apparat. Jeg tænker mig, der skal hænge heroppe et eller andet sted. Det kommer nok til at se voldsomt ud. Men jeg er nødt til at prøve det. Så får du slukket for det lange lys, din bums, mand. Og jeg har lyst til at irritere sådan en der. Så kommer man bare med lang lys. Og jeg har ingen nøgle med. Hvad delen har jeg gjort ved nøglen? Hvorfor ikke sat den i? Jamen, hvad er det for verden, vi lever i? Det vil jeg så travlt med at få snakket med jer. Det ville så gerne have blindet ham der. Det synes jeg, han havde fortjent. Så fik jeg en besked her til morgen, kunne jeg høre. Med startup-bussen. Og jeg har en sidste ting. Der er ADHD i hjernen, for jeg har mange ting, jeg gerne vil fortælle. Men jeg har allerede snakket om den. Og det er lidt irriterende. Fordi det er den her forbistrede Black Friday. Man køber ikke ind for at lave en Black Friday. Men det gør danske butikker. Og det er jo ikke sådan, Black Friday skal fungere. Og så er der så Black Week. Hvad fanden er det for noget? Og Black Month. Hvad fuck er det for noget? Det har aldrig eksisteret over i USA. Hvorfor fanden skal vi lige pludselig have det her hjem? Det er fordi, vi har de der forbistrede tilbud. De kan ikke få dem til at fungere på grund af told og skat og alt muligt andet. Så der er ikke noget fornuft i Black herhjemme i DK. Fordi priserne ikke passer sammen. Åh, jeg kan blive så frustreret over, at folk de... Black Week, Black Month. Der er en dag, der hedder Black, og du ligger i kø, hvis der er et godt tilbud. Og det er sådan, det er. Danmark. Og så det der forbistrede... Valentinsdag og forbistret Halloween. Jeg går ikke ind for det amerikanske tis. Det er noget, virksomhederne er kommet med, for at de kan tjene nogle flere penge, og ikke en dyt andet, mand. Og det kan godt være, at vi har haft det i 10 år, det er så ved at være en tradition i Danmark. Det stammer et sted fra, og jeg bryder mig ikke om det. Det har ikke noget glæde, det har ikke noget jul. Og det er ikke alle, der holder det, så det er ikke velkommen. Jeg kender ikke ret mange, der ikke holder jul, udover Jehovas vidner. De holder af jul, og det er hunde. Og der er lidt smuk hylde herinde nu. Og Brian han fik lige rest af. Jeg har temperaturen indeni.
Ud og hente skolebørn. Så er dagen startet, yes. Og min datters kort, det virkede, og det kan jeg godt lide. Det var faktisk lidt det, jeg sagde. Jeg har bare lagt billetten ind bagved, så når det ene er brugt op, så fortsætter den bare over på den anden. Så der er lige 30 dage igen. Og det siger, at det holder til den 23. Kan du ikke komme her rundt her, lande mand? Åh, det kan du godt, men det gider. Vi venter lige på alle dem her, der ligger og tuller frem og tilbage her. Ulempen ved at bruge den arm derovre, det er sådan set, at jeg ikke kan vende kameraet, hvis der sker noget uden for bussen, køretøjet. Se, det er en virksomhed. Det var erhvervskørsel. Vi begge to blinker, vi ved, vi skal dreje, og for at der ikke er nogen tvivl, så drejer vi ekstra meget, så vi virkelig kommer over i vores egen vognbane med det samme. Jeg kan ikke vise jer noget uden for vognen, hvis det er, at jeg sætter den, monterer den fast deroppe. Så det er lidt en pølse. Den havde jeg ikke lige tænkt over. Og det har jeg så lidt alligevel, faktisk det sagde jeg ikke nu. Jeg kører ud efter skolebørn. Jeg ved ikke, om jeg skal have lavet det her om. Jeg ved ikke, om jeg kan lave det om. Fordi jeg har lagt mærke til, at mine vlogs bliver bare længere og længere, og det er slet ikke meningen. Det er jo meningen, at de skulle blive kortere og kortere, så sådan til sidst der bare havde sådan en fornuftig søde 10 max 15 minutter ud af en hel dag. Men når jeg sidder her og blabber løs og bare synes, det er bare hyggeligt. Nøj, jeg var presset ned på banegården, for eksempel. Jeg var virkelig presset dernede. Der var et tog, der ikke plejede at være der, og masser af mennesker, der ikke plejede at være der, og de alle sammen kunne sådan... fungerede ikke i forber i dag. Så hvis I synes, at det var en mærkelig stopbrems, opbremsning og sådan noget, så var det fordi, jeg havde fokus på, vi skal over og sætte det kort på den der, Jeg skal forsøge at fortælle noget, mens vi går her. Det var ikke naturligt, som det var i går. Fordi jeg vidste, at alle folk stod og kiggede i den anden retning over på den anden tog, der var i bane nummer 3 eller sådan noget. Åh, det irriterer mig. Sådan der, skolebørnene er afleveret, og så er jeg på vej over efter min pensionist. Jeg har kun pensionist 2 gange om ugen. Jeg har haft på et tidspunkt 3 gange om ugen, men det har jeg ikke mere. Nu har jeg kun 2 gange om ugen, og de kommer helt over fra Bælum og Term. Nej, det gjorde den ikke. Vi prøver lige igen, der kommer en bus mere, så vi har lige en mulighed, en chance mere. Der var heller ingenting der. Det var da Sørens. Det var 2 skuffende busser, dem der. Men jeg har 2 andre busser her på ruten, der også skuffer. Det er, når jeg kommer den anden vej med de der pensionister der. Den ene, han hilser ikke særlig godt, men han hilser. Og den anden, han hilser overhovedet ikke. Nå, jeg var ved at sige noget før, dengang det faldt af. Og det var ikke på grund af batteriet. Det der dårlige batteri, det er rigtig dårligt. Og især, når det først bliver koldt. Nu er jeg spændt på at se, hvordan de andre batterier her, de fungerer. Fordi kamerahuset, det har ligget herovre på sædet herovre. Og egentlig bare ligget der og lavet ingenting. Hele morgenturen. Det vil sige så cirka en times penge, ikke? Det kan da ikke passe, det skal blive så koldt, at det, jeg kunne nå at optage, hvad? Knap et minut af de der busser der skulle hilse. På vej ud efter min pensionist der. Og så var der en ting mere, jeg vil sige. Det var, at de her forbister dage over fra USA, som vi har så travlt med at tage til os. Nu ved jeg, at USA har den, men jeg ved, at den stammer oprindeligt fra Irland. Back in Ireland, we got this great day called St. Patrick's Day. That's a bloody blast, eh? I tell you, mate, you gotta get bloody bleeding drunk, bloody bleeding blasted. Yeah, boy. Så i bund og grund det, jeg siger, det er bare St. Peter's Day. St. Patrick's Day, tror jeg faktisk, det hedder St. Patrick's Day. Den vil være en god idé at tage til sig, fordi hvem kan ikke lide at være fuld? Eller, jeg kan godt lide at være fuld. Hvem kan ikke lide at være fuld? Det er så nogen af dem, som jeg kender, der ikke kan. For eksempel, herr P.S. Han bryder sig ikke om. Eller, det er i hvert fald længe siden, han gjort det. Og jeg tror, det er noget med, hans system kan ikke så godt håndtere det. Og så mener jeg også, at Dan, han drikker heller ikke. Hvem er de her mennesker? Er det nogen over for en stream en gang, hvor jeg streamede? Dengang jeg streamede, der kom de ind og sagde hej dag, og var helt vildt søge og gode til at støtte mig. Og der var så også nogle andre. Men for eksempel, sådan en som Hjemme, som jeg kalder Hjemme, ikke? Jeg kalder ham Hjemme. Han hedder Jimmy, men jeg kalder ham Hjemme. Han kan lige bajse. P.S. minder mig om, at jeg har en kasse bajs og en kasse sodavand til dig og din kurne og din barn. Ikke? Bare lige så du er klar over det. Men der var nogle ting, der skulle ordnes først før, og så tænkte jeg, det kunne jeg godt lige nå, og det kunne I ikke nå, og så nu har jeg. Nu står de bare inde under bordet over i garage. Så jeg synes helt sikkert lige, jeg sender den ikke med posten, det gider jeg simpelthen ikke. Fordi så kan de ikke betale så længere. Jeg tror faktisk, der er 3. Er der ikke 3? Er der 1? Er der kun 1? Jeg kan ikke huske det, men der var i hvert fald nogen. Og det er det, der tæller, det er tanken, der tæller, ikke? Og Sankt Petersdag, den synes jeg, vi skal støtte op om. Og så synes jeg måske, vi skal overveje at flytte, lidt ligesom de har det den 25. om morgenen, så synes jeg bare, vi skal have det 24. om morgenen i juleaften, i stedet for at gemme helt til aftenen. Alle gaverne kan leges med lige fra morgenstunden af. Det er jo mentalt fedt. Jeg synes, det er optur. Så hvis man nu får et Lego-sæt, som jeg engang gjorde, og det er den eneste
Den eneste gave, jeg sådan rigtig husker, jeg har fået. Okay, jeg husker så også en deodorant, men det var fordi, jeg blev gal over den. Det var dengang, jeg meldte mig ud af julen. Fik jeg stadigvæk en deodorant af mine forældre. Og det synes jeg ikke var i orden, fordi jeg havde sagt, at jeg kom ikke med nogen gave. Og så sad jeg der og havde dårlig skyldfølelse og alt muligt andet, og det var ikke okay. Men de gjorde det bare for at være søde. Og det ved jeg godt, men det var ikke sådan, jeg reagerede, fordi jeg havde jo dårlig samvittighed og alt muligt andet. Så det var noget pøls. Men der var det her Lego-skib her, ja. Åh, jeg husker det, som var det i går, mand. Det var alle tider. Det var fedt. Jeg sad og samlede til langt ud på nat. Det var fedt. Det var rigtig fedt. Og så kom min far ned og skældte mig ud, fordi jeg sad der til langt ud på natten. Jeg var gået i seng. Han havde smidt mig i seng, og så var jeg stået op igen, fordi jeg skulle da lige samle de der... Det kriblede så meget i fingeren, jeg kunne alligevel ikke sove, fordi jeg havde... Ja, det er nok noget med min ADHD, jeg gør et eller andet sted, at jeg sad dernede. Det var ikke fordi, at jeg skulle være færdig. Jeg synes bare, det var fedt at bygge. Og det, at det var fedt at bygge, var nok til, at det holdt mig i gang. Så jeg tænkte, det gør jeg bare. Jeg fortsætter simpelthen bare. Det er for fedt, det her. Jeg parkerer lige her, fordi der er stadigvæk nogle nutter til de kære og ældre mennesker, de skal hentes. Og så prøver jeg lige at se, om jeg kan sætte den her dims op i taget her. Okay, det er vinklen, ikke? Eller sådan cirka vinklen. Nu skal vi lige se, hvad skal vi gøre. Sådan der. Eller sådan der. Nej, det er ikke godt det der. Det er noget skidt. Men det er fordi, jeg tænker på mikrofonen lige i øjeblikket. Og den der, den skal lige... Jeg vil gerne have den og kigger lige på mig. Sådan der. Så holdt den op med at være så stiv, som den var tidligere. Det var nemlig meget stiv dengang, da den sad sådan her, synes jeg. Det er nok fordi, det har noget med vægten at gøre, måske. Det ved jeg ikke. Nu glider den nedad igen, kan jeg se. Eller fornemmer jeg i hvert fald lidt på. Og den der, det fungerer ikke, fordi så kan jeg ikke se ud af vinduet. Så skal det være, fordi I sidder hernede. Men jeg tror ikke, den kan sidde fast sådan der. Men okay, så ligger I lim i A-stolpe. Nu skal jeg selvfølgelig lige orientere mig lidt. Det kunne man måske godt. Lige der bliver den løs. Hvis du tager sig den sådan der. Så er der lidt knæk i den. Giv dem lidt hjælp på det. Jeg aner ikke, hvordan vinklen den ser ud lige nu, så det skal jeg også hjælpe at kontrollere. Så jeg kan ni. Det kunne vel også. Jeg synes bare, den virker ikke så stram, som jeg husker den for at være. Men jeg vil også gerne tjekke nogle af de her. Men det her, det er smart. Se, så er der fri hånd, fri arbejde. Yes, så kan jeg gøre det, jeg skal. Pas mit job. Det her, det er så godt noget privattelefon, men jamen, alligevel. Der var 5 mails. Holst har sendt mig noget. Hvad filen har Holst sendt mig? Hvad den dalen Holst? Hvad ved du mig? En lille labern. Og så tidligere om morgenen. Det var lige godt. Gendan. Vi har lavet problemer med mig at stå med. Men det ved jeg ikke, om man kan det her. Jeg synes også, det ser ud, som om vi er blevet skæve nu. Om det er fordi det er noget, jeg bilder mig ind, det ved jeg ikke. Sådan der. Det er bedre. Det er godt. Det er gode ord. Og jeg kan lige holde øje med tiden. Til dels, medmindre I går op på 12 minutter, så kan jeg ikke. 12 minutter. Så lange klip skal vi heller ikke have. Men det der, det er faktisk ikke en dum idé. Det tror jeg faktisk godt kan bruge. Ja. I kan lige se snappen af min datter, ikke? Det er min snap af min datter. Mm. Altså sådan der. Hold ned gendan. Hvad vil du sige så gendan? Gendan din 127-dages... Du har en gratis gendannelse tilbage denne måned. Så bruger vi lige den på det der. Sådan. Hvis man får en gendannelse om måneden, det er okay. Kan I se, hvad jeg mener? Det ved jeg da ikke lige, hvad det går ud på. Det var da ikke særlig rart. Det er deroppe, der er gået galt nu. Hvorfor sidder du og twinger rundt? Du skal jo gerne blive i samme position, som jeg sætter dig i, ikke også? Sådan så den her nede kan blive i samme situation, som jeg sætter den i. Ej, altså. Sådan, Og det er så ikke så godt, fordi det er ikke så godt. Det synes jeg ikke er så godt. Og den her, den bruger hurtigt batteri, kan jeg se. Og så skal vi have den der til at kigge. Sådan der. Det fungerer ikke, det her. Det er kun en gang imellem, jeg tænker, at den her arm her, den er bevendt. Fordi den løsner sig her, den løsner sig der, og den sænker sig der, og det er værd noget det hele. Nå, jeg vil lige se, hvad Holst har skrevet. Og jeg har gjort det igen. Yes, jeg er en baryl, jeg er en bandit. Jeg er en slem og skidt kæl. Jeg er uforskammet. Jeg har glemt min sikkerhedssele. Og så har jeg glemt en ting mere. Jo, og sæt den her op i den der. Men den fungerer ikke helt optimalt, synes jeg ikke. Flagrer lidt rundt med den og sådan noget. Og den virker lidt løs i ledet. Så jeg bliver ikke hængende der, hvor jeg gerne vil have haft den til at hænge. Men det er noget bullshit. Nå, pensionisterne er bragt fra A til B. Og nu skal jeg til C. Nej, det er så skolebørnene med mig A. Hvis vi skal tage sådan en helt alfabetisk orden. Retningsrække-agtigt. Over tank. Vi ses derovre. Og det er på fredagsstanderen og mandagsstanderen, hvis det giver mening. Nej, så nej det også. Ja, men bortset fra det, så er det jo et godt nummer, synes Brian. Til fuld. Skal prøve at se, om vi kan bruge den her til noget, fordi der er ikke nogen andre end bare mig her. Så gør vi sådan her, squish, andre squishy, andre more squishing, ja. Så vil jeg ikke lige påvirke det mikken, det ved vi ikke, før det er for sent.
Nå, den der, den skulle gerne gøres. Den skulle gerne gøres sådan, yes. Og så, og så tænker jeg, vi gør... Åh, oh, derfor. Den der, den der, den skal lige være derom. Sådan. Jeg kan godt se det ikke ud, men det er da noget. Det var ikke det bedste, jeg har gjort. Sådan. Se, det er sprudt med smart op i øjenhøjde. Kommunikation is very important for the little townus in the mountains. Vi er over for tank på anlægget, som, som ikke er anlægget, som er det andet anlæg, som ikke er et anlæg. I forstår, hvad jeg mener. Super. Og godt, Jack. Det kunne have været rigtig godt, hvis jeg lige havde gjort det, var ligesom blokeret den med armen. Men den arm der, den fungerer ikke, som jeg havde tiltænkt. Eller som jeg havde tænkt mig, at den skulle gøre. Så det er lidt noget pulse. Vi skal lige have nogle tal herovre, der hedder 32, 17, 63. Counting down the days until we meet again. Loving for you every day. Indtast. 32. Så jeg har allerede glemt de andre tal. 17, 63. Se, der var ikke andre lige før, men det er der så nu. Og det er så her, min nervøsitet, den kom på prøve, ligesom altid. Altid på prøve. Men hvis jeg nu vil være med at sige noget vigtigt, så går det nok. Så skal jeg jo bare tanke. Counting down the days until we meet again, loving for you every day. Counting down the days until the star for you. I wanna hold your hands, let me be your man. Der går han lige ved. Sejt. Og det var det. Se, og så hænger vi jo bare herud. Det var i hvert fald lidt over tanken, ikke? Se, det var så tanken. Den der, den skulle så ikke lige sidde sådan der, lige ansigtet på mig. Hvis jeg bremser, så får jeg den lige igen. Men det her, det var tiltænkt tanken. Problemet er så bare det, jeg ved ikke om modden den kommer med, eller mikrofonen er, som den skal være, eller noget som helst, fordi den sidder fast derude. Men det kunne faktisk godt lade sig gøre. Jeg skal bare sådan lige dukke mig lidt. Bare lige gøre mig selv lidt lavere end jeg. Så kan det jo godt lade sig gøre. Og så mens jeg sad og trippede allermest til det der fantastiske nummer, ikke? Og skulle jøbe om strisøj, så ikke lige kommer forbi. Ikke et dårligt civilvogn. Jeg tror lige akkurat, jeg når at registrere de der små demidutter, de har ind imellem grillen ude foran. Men de tog det meget pænt. Jeg lagde ikke rigtig mærke til, om de smilte. Jeg lagde meget mærke til, det der kunne godt være en civilvogn. Og de nye, guderne, er du sindssyg, de er godt nok skubbet langt ind, mand. Der skal du virkelig, virkelig kigge efter, og virkelig, virkelig kigge efter. For at få øje på sådan en bitte dims, der sidder. Altså, jeg tror faktisk, at det er skubbet så meget ind i grillen, for at de kan sløre den. Jeg ved så ikke, hvordan det her det er, men nu får vi det testet. Weeheee, I sidder bare og ryster rundt. Woohoo, det er bare crazy fedt. Og det synes jeg faktisk er rimelig fedt, fordi jeg kan huske dengang, da de tog VV'en, og så skar de bare det der hul i grillen. Det kunne man se på afstand, altså man kunne se det op på bakketoppen. Langt pokker i vold, mand. Og det ændrede de jo så på senere hen. Og det synes jeg faktisk var rigtig, rigtig fedt. Og det er jo så blevet til det, som det er i dag, hvor du nærmest ikke kan få øje på den, før de faktisk tænder for den. Altså, du skal være i det helt rigtige lys og den helt rigtige vinkel, for du kan få øje på dem. Her den anden dag, der blev jeg stoppet, mens jeg var ved at flytte min datter. Min datter har forresten boet her i en måned nu. Var det i går? Ja, det var i går. Den 23. da hun boede her i en måned. Så det er også lidt fedt. Jeg vil bare sige det, sådan så I er klar over det. Og den dag, det kostede mig 3500 dask, mand. Fordi jeg lå med 70. Jeg ligger 80 lige i øjeblikket, en 50 km zone, fordi der er vejarbejde. Der kunne egentlig godt være en fotodims her. Måske vi lige skal tage og accelerere lidt ned. Det er fordi, de gør med alt det her vejarbejde herude. Jeg ved ikke, om I kan få øje på det, men det er det i hvert fald. Der er noget vejarbejde derude. Og så vil jeg bare sige, at 3500 for 70 km i timen i en 50 km zone. Og jeg sad med mit hoved et helt andet sted. Der var en bus foran mig, der gerne ville ud. Min datter sad og forsøgte at fortælle mig noget samtidig. Og samtidig så sad jeg og tænkte på, hvordan og hvorledes vores liv nu skulle blive. Fordi at hun vælger at flytte ned til mig. Og det er okay, det er slet ikke, jeg brokker mig ikke. Det er ikke det, jeg gør. Jeg fortæller bare, at hun vælger at flytte ned. Og det påvirkede mit hoved på det tidspunkt. Jeg kunne ikke lige se løsningen, og jeg kunne ikke lige, og så skulle vi have. Jeg sad jo og tænkte på, at jeg skal have fat i min overordnede. Vi skal have fat i et pendlerkort, vi skal sørge for, at hun kan komme i skole. Altså, der kom mig mange tanker ind i hovedet på en på én gang. Livet, det bliver bare bang, vendt rundt på 180, ikke? Så på den konto, der... Far snakker. Så på den konto, der synes jeg, det var lidt ubehageligt, faktisk. Jo, så kom der lige en strissevogn. Men jeg havde godt lagt mærke til, at han kørte meget mærkeligt, og han kørte meget tæt på. Og så dengang, da jeg kigger... Jeg kigger ikke så meget på ham, men det første, jeg kigger på, det er nemlig grillen. Og derinde bagved, der kunne jeg fornemme et eller andet, der ikke skulle være der. Og dem fornemmede jeg sådan 2-3 steder eller sådan et eller andet. Jeg sad langt nede i sædet og sådan godt lænet over for at holde øje med ham, stadigvæk køre lige ud. Og jeg tænkte, at det der, det er mærkeligt. Så begynder jeg at trække ind, og så tænder han den. Så jeg tænkte, enten så vil han forbi, eller også så er det mig, den er galt med, og så er det en strisser, og så vil han. Og sidste gang, jeg blev trukket ind af en strisser, det er faktisk, det er...
Det var dengang, jeg lavede min håndbremsevending, eller udskridning. Frederiks Allé, Aarhus, Føtex, lige foran. Kommer op ned fra Park Allé, og så trækker du din håndbremse, fordi du vil nå det grønne lys. Hvem holder lige der? Det gør stridseren. De får mine lygter lige ind i masken, for jeg kommer sidevejs op. Jeg lige lader den der dreje lidt til den ene side, og så kontra, og så trækker håndbremsen, og så... Wup, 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 wup. Og så gav jeg den bare max gas, så den gled. Det var den fedeste. Jeg siger dig, det var den fedeste udskridning, jeg nogensinde har lavet. Og kunne jømme om banditterne, så ikke lige er der til at sige, hov, det må du ikke. Jeg nåede akkurat lige at passere med lygterne. Så sagde det bare, buh, så var hele gaden bare blå. Og de fløj bare ind for at have trækket mod den bil. De var godt nok gale. Da de så fandt ud af, hvor en ordentlig, anstændig, høflig og veltalende person jeg var, og ikke var en kriminelle og bandit og alt muligt, så var de faktisk helt ned på jorden igen, syret nok. Jøber. Nå, men jeg ved ikke, hvordan de rystelser de er, men nu har I fået lidt historie, så må jeg håbe, at GoPro tager sig af noget af i hvert fald. Jeg vil hjem, jeg vil redigere, jeg vil se, hvad der er. Så skal jeg lige have noget mad, fordi jeg tror måske, at Überfyrsten har lagt en pause ind 10, og den kommer vel nok snart, tænker jeg. Nej, der er ingenting. Og batterierne her, de sluger helt vildt hurtigt i dag. Den her, jeg trak den ud af laderen i morges, sat den direkte ind i kameraet, og den var død inden... Ja, den døde faktisk efter min morgentur. Her plejer den være på omkring de her 60-65%. Men kulden, den slæder med, den er hjælpedag helt vildt død. Sådan. Ikke mere dikkeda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 kk
stærkt. Det er helt crazy. Her kommer lige et klip til de små dyre, elsker. Lille bror, den er så køl, lille bror. Hører hun tramper musik, eller hvad sker der? Det har vist ikke mig med tramper at gøre det der. Han er egen, men hun tramper. Hun tramper, hun tramper. Hun tramper, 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 hun tramper. Hvad er det godt? Hvorfor bider du mig hele tiden? Hvad er det forkert, min lille sønderbo? Åh, min lille sønderbo, hvad er det, lille sønderbo? Og du har en lille sønderbo, vi kan ikke sige, du vil sige. Hej, min dag. Hej, min dag, Gisa B. Hej, min dag, giver du ikke? Nu skal du op. Uuuuh. Nå, det er hej, min lille Gisa B. Åh, hej, min dag, vi. Nå, hvor er det fint. Hej, min dag. Hej, min dag. Skal lige have kigget nogle lygtepæle? Nej, det skal du ikke. Nå, det er jo forkert her, fordi altså sådan som jeg mærkede på hende, også, det er en rimelig tyk mouse, hun rundt med, så det kan godt være, der er en lille squeeze i den. Det er lidt noget bøvl. Jeg sad og redigerede, og mens jeg sad og redigerede, så brugte jeg simpelthen min computers ur, der sidder nede i hjørnet, hvilket han har fjollet noget, når computeren ikke er slået til internettet, fordi så opdaterer den jo ikke, vel? Den er bare startet tidspunkt, hvor den startede op på, og da den startede op i tidernes morgen, var den jo et eller andet, og det er altså bare skævt fra, hvordan virkeligheden er. Åh, oh, jeg skal lige se. Åh, oh, den er der også. Dejligt. Godt. Så prøver vi lige det der igen. Åh, oh, der er koldt derinde, mand. Så jeg er lidt forsinket. Jeg er lidt bagefter i tid. Det er ikke så fint, når man er det. Men lad os så komme afsted. Jeg kommer lidt for sent dog. Det er lidt noget pøls. Ja, sådan går det, når man kigger på det forkerte sted. Og da jeg så lige kom til at kigge på mit eget armbåndsur, ja, så var tiden jo okay. Dårlig. Men da jeg kiggede på computeren, der sagde den, der er 6 minutter endnu til 12. Altså jeg tænkte, så lukker jeg lige Kirsten ud, og så gør jeg lige sådan og sådan. Og så sad jeg og blev ved med at følge på det ur der. Fordi jeg tror, jeg kiggede på uret dengang, der var kvart i. Og der så lukkede jeg Kirsten ud og tænkte, så kan hun bruge et kvarter udenfor. Det bliver så fint. Det var så bare så meget bagefter. Så jeg blev mere bagefter, end jeg var i forvejen. Så nu puller, puller. Og det er træls. Og det er mus. Anden gear, mand. Jeg hader det anden gear. Og det er ikke bare første gang, det sker. Det sker jævnligt, også mens jeg er pensionister i alt muligt. Men det er som regel. Nej, det sker både når jeg kører langsomt, starter langsomt op og alt muligt. Og samtidig skal jeg sidde og holde det tilbage, for at det ikke springer ud. Ej, jeg er så irriteret over det anden gear. Det er ikke sprudt med træls, dog. Og det her, det er også træls. Det fungerer ikke helt for mig. Måske den skulle. Bare vendes om, og så skubbes derover. Det er jeg lidt i tvivl om. Men det her, det, jeg må sige, rystelserne eksisterer nærmest ikke. Altså, der må hatten af for GoPro. De kan jo tisse med det der rysteapparat der, fordi det, altså, jeg personligt synes, det her, det er at ryste. Og det er sådan, jeg sidder deroppe. Men det, dengang jeg så billedet derhjemme, der sidder en rimelig stille, faktisk. Det er to. Hatten af for det. GoPro.
Nå, over her, over hen min pensionist, og så rykker jeg lige lidt ned i sædet. Og så lader jeg mærke til, at jeg kunne godt lige køre den vinkel lidt længere ned, sådan så den kigger lidt mere ned, at der er meget hovedrum. Men jeg har lidt travlt lige nu, og det er noget puls. Jeg kan godt lige hugge noget varme på, og så de her fingre, de er blå. Så vi får lige noget noise in the cabine i Ryme. Så har jeg købt en pensionist hjem, og det, der lige er sket, er pænt træls med noget, der hænger over hovedet, som man ikke er vant til. Det, der skete, var, at jeg knaldte lige øret ind i. Ikke særlig behagelig oplevelse, det er bare lige noget at sige. Jeg er på vej over til næste tur, som er sådan en tur, der kommer samtidig, og andre gange, så er den der ikke rigtigt. Nu skal jeg se. Sundvej 11. Astrup Skole, ja, lige præcis. En gang imellem om fredagen, det er ikke altid, jeg ved. Samtidig er den der ikke. Så har vi også kørt den tur. Jeg er på vej over for at hente en kørestolsbruger, som ikke er særlig gammel, og ikke har noget sprog, og ikke har noget som helst. Men hey, helt vildt søg, helt vildt nuttigt. Det er faktisk lidt fascinerende. Sådan nogle små banditter, der de kan være så søge, ikke også? Men det er også fordi, det ikke er ens egen, så man kan bare aflevere den, når man er færdig med den. Sådan der. Eller faktisk før man er færdig med den, fordi jeg har kun turen, og der skal den bare underholdes. Og have det godt, og have det rart. Og det er det drejer sig om. Så yes, jeg kører over til Skibsted for at hente en, der skal til det Øster Hornum. Jeg sidder lige og tænker lidt på den arm deroppe. Den fungerede ikke, som jeg gerne vil have det, så jeg sidder lidt overvejet, om jeg skal hænge den derovre i stedet for. Men så har jeg langt væk, og så er mikrofonen ikke direkte på min mund, og så er det rumklang, og så bliver det sådan noget værre noget i stedet for. Og det her, det er jo helt klart, det er optimalt det her. Men det er bare ikke særlig lovligt. Og det er det, der er lidt noget puls i det hele. Jeg vil bare lige smile lidt indenfor, og så... Damn you Black Friday! Tak. Det er faktisk lidt sjovt, alt efter hvad dag vi har, og hvad for nogle børn det er, man kører med og sådan noget. Og du kan mærke humøret, det er godt eller sådan et eller andet. Så kan du også sætte noget musik på, og du kan skrue op, og du kan næsten få dem til at lytte til hvad som helst. Men i dag, der skulle du bare være gang i den. Der var ikke så meget raffel om, så det var faktisk lidt sjovt. Så jeg var nødt til at skifte de numre, jeg havde lyst til at høre, hvor jeg tænkte, det er okay, det kan jeg godt lide. Sådan, det var noget TV2 og noget Allan Olsen og nogle af de der... Nej, han skulle da egentlig have noget med noget rock og noget rull og noget med noget gang i, og så skulle han have noget med noget dance og noget... Jeg var sådan lidt ud over det hele, men stadigvæk upbeat, som man siger på dansk. Nej, det hedder engelsk. Nå ja, det er. Så han er op i tempo, som man siger på dansk. Det var det, der hedder på dansk. Ja, nem. Ja. Så det var den bedte fyr. Så over hen skolebørnene, der er kun 3 stykker i dag. Men sjov nok, så er det fra den ene ende af ruten til den anden ende af ruten. Det er ikke noget med, at de samler ud den ene ende, så man kan skære halvdelen af ruten fra, eller noget som helst, eller komme lidt hurtigere frem og tilbage. Nej, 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 nej. Så det er jo sådan, det er. Det kan vi ikke gøre noget ved. Men der er kun 3 børn, der skal samles op, så det tænker jeg muligvis, hvis jeg er heldig, at det går ret snelbitte. Og så er det hjem, og så er det fredag, og så er det weekend, og så er det bare chill on, indtil min datter, hun kommer hjem og skal hente sne i Hobro med FOMO-bo, yo. Så det gør vi lige, men der skal redigeres. Jeg skal finde ud af, hvad jeg skal have at spise også, det ved jeg heller ikke. Hvad skal vi have at spise, hvad skal vi have at spise, hvad skal vi have at spise? Jeg prøver at være offensive, Brian. McDonald's? Det var ikke særlig offensive, Brian. Nej, det var faktisk godt i. Det var faktisk meget uoffensomt. Yeah. Jeg har ikke taget noget op af fryseren, fordi det gad jeg ikke. Men jeg skulle måske tage noget op af fryseren til i morgen, fordi så vil jeg lave lasagne til mig og barnet. Yes. Og sådan en lasagne der, den kan jo, hvis den bliver lavet rigtigt og godt og sådan noget der, så kan den jo godt snilt vare et par dage. Så det tænker jeg lidt, det er det vi gør. Skal vi lige se, der er en rundkørsel her, vi skal igennem. Yes, det gik fint. Ingen problemer dog. Der er styr på skidtet og ikke skidt på styret. Eller var det en stridsvogn? Nej, det var det ikke. Det var en Fiat 500. Jeg så bare noget hvid ud over en krone. Det var det eneste, jeg så. Kør! Jeg skal få noget at spise. Og vi skal have køre op til lasagne, fordi min datter hun har bedt om lasagne. Så vi er i det italienske køkken i den uge. Gud, og i morgen har jeg gjort det her i en uge, eller hvad? Jeg startede sidste lørdag, så i morgen er lørdag. Så det må jo være. Det må være sidst. Det må det være. Det var lige godt grov. Interessant, spændende. Så har vi gjort det en uge. Skal det fejres? Ja, vi kan lige tage en ballon og springe eller sådan noget. Woohoo! Har jeg nogle balloner? Nej, så skal vi købe det. Neon! Ja. Børn, skole, fri. Det er lige det, jeg mener. Trods at jeg har 3 elever, så er klokken nu 15.41, da jeg lander hjemme. Normalt så plejer jeg at være hjemme lige omkring helt. Altså det vil sige 16. Så det er 18 minutter, jeg har vundet, og ikke meget mere end det. Det er faktisk lidt skuffende et eller andet sted, at det ikke kan lade sig gøre. At vinde noget tid et eller andet sted. Så, øbø. Har man aldrig lykkes spille? Det må du sgu da ikke, mand.
Skal du give mig en lygtebælge, eller hvad? Har brug for det. Har brug for noget lygtebælge, og din lille lygtebælge. Lille lille buff! Skal du lygtebælge, hva'? Prøv at høre, hvad jeg spørger dig om, i stedet for bare at tænke. Hvad hun ikke skal, det er at prøve at tænke selv, for det går da bare overhovedet ikke. Lygtepæle. Sidste gang jeg bad hende om lygtepæle, gik hun ud, så kiggede hun på mig, og så gik hun ind igen. Altså, hun er ikke til at arbejde med en gang med. Det der, det ser der i hvert fald ud, som om der skal ske et eller andet. Ja, nemlig ja. Det var ordentligt tistår, Kirsten. Det var godt. Så tror jeg faktisk også, at vi har mulighed for at parkere inden. Fordi det ser ud, som om naboen har trukket deres biler ind. Jeg har bare sådan lidt, jeg har ikke lyst til at parkere min bil, så den holder i vejen for andre. Det synes jeg ikke er fair. Og nu ved jeg jo, jeg har et hul. Jeg har faktisk to huller ude foran i min garage. Eller i min indkørsel. Og derfor, så er det altså ikke særlig fedt. Jeg har det her relativt, alt er relativt. Jeg har det her store hul herovre ved den hvide bil. Og så har jeg det her hul herovre ved den grå bil. Så der er faktisk ikke ret meget, plads. Så er spørgsmålet, om man selv skal lave det, for at det ligesom kommer til at ske noget derude, fordi det ser ikke sådan ud lige pt. Jeg ved ikke lige, hvad de holder rundt og laver ham. De sagde bare, at brolæggerne vil komme og lukke hullerne i vores indkørsler. Det er, hvad jeg har hørt. Og hvis jeg så har hørt eller forstået forkert, det er så mit problem, det er jeg godt klar over. Men jeg kunne da godt tænke mig, at det ligesom blev gjort noget ved i hvert fald. At vi fik noget info om, hvad der skulle gøres ved det. Jeg skal få ud af noget at spise, og det glæder jeg mig helt vildt til. Fordi jeg trænger til noget at spise. Jeg er eddermame sulten faktisk lige nu. Lige nu her, som vi to vi snakker, så er jeg sulten. Jeg er tydeligvis ikke særlig offensiv, så turen går på den gyldne måde. Ja, tak. Skal du fik? Ja, der. Thank you. Ja, velkommen hjem. Hallo. Men så, hvor er bagagen hen, du skulle købe? Ja, den er i min taske. Så meget fik jeg heller ikke købt. Du havde både bluser, bluser og t-shirts og bukser, og jeg ved snart ikke hvad. Men der var ikke så meget Black Friday over det, synes jeg. Altså en trøje. Det var bare nogle gode tilbud, der var. Det var sådan set bare det. Nej, det var ikke. Det er det, jeg siger. Black Friday.dk styrer bare. Altså, en trøje, den var ikke engang særlig flot. Den kostede 200 kroner. Altså, og mig engang, bror, men hun så pivfræk ud i den, men sådan, selve trøjen var jo flot, men sådan, alligevel synes jeg ikke, den var 200 kroner værd. Nå, okay. Nå, som I har registreret, så er vi nede for at hente min datter i Hobro, og så skal vi åbenbart også lige have noget sådan noget brændstof på, fordi det trænger lidt til, tror jeg. Prøv at trykke en tand ned. Det er godt nok savnet, den pige her. Mm-hmm. Den har bare været væk hele dagen, og hele aftenen, og hele natten, og hele morgenen, og hele året. Mm-hmm. En genforening af brusen med, og en lille pille. Yes, godt. Så har I set det. Yes, jeg vil ind og redigere, og så vil jeg lige forresten, det skal jeg lige have med det her, inden jeg går ind og redigerer, og inden jeg lukker og slukker, eller noget som helst overhovedet for i dag. Herr Petersen, jeg ved ikke, om du har kigget med så langt her, men har en info til dig. Din lille miljøgris, og lad en bil stå i 5 minutter, også selvom bare for at få en varm køretøj, for at få is af ruen. Toskos, gamle skutter. Og så skulle jeg helst sige for min datter, ja, yeah, I er enige, og hun er glad, hun har ikke valgt at skrive en kommentar til dig, så du kan få... Jeg har ikke nogen konto på YouTube, så jeg kan ikke. Nå, hun kan ikke. Nå, okay. Hun siger tak, fordi at I er enige. Hun siger tak, fordi I er enige. Og så vil jeg lige sige, at det er noget rist. At lad den stå og tykke i 5 minutter. Det ødelægger også dit kilometerforbrug. Din kilometerstand per liter diesel, ved at du står og lader den hakke. Og det ødelægger også, eller det skader også din... Ifølge Mercedes, ikke også? Mercedes har sådan en... Hvis du lader en dieselhakker Mercedes stå og tykke diesel, så er der faktisk kortere til dit service, end der er, hvis du slukker motoren, i stedet for at holde og vente på
på folk, eller lad den holde tyk og varme op selv og sådan noget. Og en diesel har forresten heller ikke godt af at varme op på den måde. Det er faktisk ikke godt for motoren. Så det var til dig her, Pedersen. Så ved du det. Nu vil jeg gå ind, og så vil jeg redigere, og så vil jeg dele Neme sige tusind tak. Tusind tak, fordi I kiggede ind. Mit navn er Brian, og så vil jeg bede om at holde den flyvende lidt til I af Moa. Nope. Jeg vil ikke være på YouTube. Nå, men så der. Men det er sjovt, hun kan godt larme, så hun kan høre os på YouTube.